Hvilke faktorer kan forklare den kraftige vækst efter 1950? Den kraftige vækst, det kan blandt andet skyldes, at europæerne de investerede rigtig meget i Afrika i 30'erne og 50'erne. Der kom en tredobling af europæere, som befandt sig i Afrika. Det betød så, at en masse europæere de tjente mange penge på de afrikanske råvarer, som vi solgte ud til Europa. Men afrikanerne de tjente ikke særlig mange penge på det under den tid, fordi at råvarerne steg ikke i pris. De begyndte faktisk at falde i pris, så det begyndte at blive en værre tid for afrikanerne. Samtidig med det, så har Kina de været under en økonomisk evolution, hvis du vil kalde dem det, og nu er så senere hen begyndt at blive nogle af de største producenter, og nu den største. Mindre tal. Der var blandt andet Rhodesia, som senere er Zimbabwe. I 1980 der var der store hvide mindretal der. Og også i Sydafrika var der store hvide mindretal. Jeg kommer og fanger katten nu. Okay. Yes. Og det sidste til dig, Skelte. Hvilke lande i Afrika opstod der krig ved afkolonisering eller en meget langsom overgang til demokratisk flertalsstyre, hvor sorte var ligeberettiget med hvide? Der var blandt andet en krig i Kongo, hvor ham der præsidenten Mobutu, han ejede det meste dernede. Han tog mange råstoffer i landet, så blev uafhængige. Og til sidst til den tredje fase, der var fra 75 til 94, hvor de sidste europæiske magter så trak sig ud af Afrika. Fascinerende. Så har jeg et andet spørgsmål, der hedder: hvorledes skete afkolonisering i Asien? Det skete ved, at der var franske kolonier i Asien. Og de her franske kolonier, de plagede så de asiatiske lande. Men til sidst så førte det så til et oprør fra de asiatiske landes side, som så førte til en 8-årig lang krig, som asiaterne vandt, og så blev de uafhængige. Stærkt. Så et til, faktisk. Afkoloniseringen af Afrika blev mere kompliceret end i Asien på grund af store hvide mindretal af kolonister. Nævn nogle af de står lige nu for over 50%, eller mere end det, over 50% af verdens befolkning. Okay. Hvilke faktorer kan du forklare den kraftige vækst efter 1950? Jamen, det kunne for eksempel være, at... nu har jeg svaret forkert. Nå. Fuck, det er nødt til at klippe ud. Virkelig luk døren, nu bliver det for akavet. Ja, undskyld, jeg har troet... Mindre tal. Der var blandt andet Rhodesia, som senere er Zimbabwe. I 1980 der var der store hvide mindretal der. Og også i Sydafrika var der store hvide mindretal. Jeg kommer og fanger katten nu. Okay. Yes. Og det sidste til dig, Skelte. Hvilke lande i Afrika opstod der krig ved afkolonisering eller en meget langsom overgang til demokratisk flertalsstyre, hvor sorte var ligeberettiget med hvide? Der var blandt andet en krig i Kongo, hvor ham der præsidenten Mobutu, han ejede det meste dernede. Han tog mange råstoffer. En masse elendighed, og borgerkrigene de var tilbagevendende, så der havde lige været en borgerkrig, og så kom der så en igen i 1996. Så trods deres enorme rigdom har de selvfølgelig været plaget af elendighed. Nå, men hvorfor har gjort FN ikke noget for at hjælpe Afrikas elendighed? De har sådan set prøvet at gøre noget, fordi de prøvede at rykke ind i 60'erne med deres militær, men det slog fejl, så nu er de er lidt bange for at rykke ind i Afrika. Og desuden ser mange af de afrikanske lande, de ser det som en krænkelse, når de prøver at hjælpe, som om de ikke kan klare sig selv. Så FN de holder sig ude af Afrika. Yes. Det var det hele. Tak til eksperterne.